at streaming halløj der. For det glæder mig rigtig meget. Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad betyder det for dig at være med i den film? Det er en serie. En serie, undskyld. På DR. Ja. Jamen, det har bare været sindssygt spændende at være en del af det projekt, og det er virkelig blevet godt. Og det er det, ja. Ja, altså det er en barsk historie. Okay. Vi er inde i et fængsel. Ja, vi er meget inde i et fængsel. Ja. Ja, jamen, jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte, for der sker du, så meget. Du er fængselsbetjent. Ja, ja, man følger primært fire fængselsbetjente, men selvfølgelig, ja, rammen er et fængsel. Bliver du udsat for noget voldsomt i det fængsel, altså det, som den karakter, du spiller? Ja, jeg spiller en karakter, som har været fængselsbetjent i årtier, og som er dygtig til sit arbejde, som kan lide sit arbejde, ja. Og som har ret høje værdier og sætter en stor ære i at gøre sit arbejde og behandle mennesker respektfuldt og værdigt. Ja. Og så bliver hun udsat for en del pres. Man kan sige, at det gør alle i den her historie. Okay. Ja, ja. Så må du vente og se. Ja, du vil ikke afsløre, siger, hvor meget pres, ej, at du kommer det ind. Nej, okay. Men jeg glæder mig meget til, at vi skal sende den ud. Den er ret fantastisk. Er der noget, der har været grænseoverskridende for dig, som er jo en gavet skuespiller inde i den her rolle, du spiller her? Der er ikke noget, der har været grænseoverskridende. Det har været udfordrende. Men det er jo det, man gerne vil. Ja, hvordan udfordrende? Jeg glæder mig virkelig meget til at komme ind og se Idioten. Ja, ja, ja. Ja. Udfordrende, hvordan? Kan du lige sige det, Sofie? I forhold til, hvad du ellers har lavet? Der har været meget at lære omkring den her rolle. Og vi har lavet en del research alle sammen, ja, og har fået sådan en overordnet indføring i arbejdet, ja, som fængselsbetjent, som jeg må sige, altså, jeg tror, vi alle sammen har sådan en eller anden idé om, hvordan livet er inde i et fængsel, men jeg må da erkende, at jeg ved ikke, hvad jeg har baseret min viden på. Det er en ret lukket verden, ja, så jeg har lært utrolig meget om livet som fængselsbetjent og måde.